Selvom kalenderen den siger ultimo januar, så bliver vi hos Nybol i Rønde aldrig nogensinde træt af at være her ved pragtfulde Føllestrand. Velkommen til Rytterparken. Vi har nu fornøjelsen af at udbyde et sommerhus på en ualmindelig stor grund for området på hele 1198 kvadratmeter. Og det er en unik chance for jer, som følger os på Facebook og er i vores køberkartotek, for ejendommen den bliver udbudt som et stille salg. Foruden den her pragtfulde udsigt, som I kan se bag mig, så er der flere gode terrasser, og jeg vil meget gerne lige have, at I kommer med mig hen og ser den anden terrasse, hvor man helt ugeneret kan opholde jer. Der vil jeg også fortælle jer lidt om huset. Sommerhuset herinde bag mig, det har et boligareal på hele 111 kvadratmeter, og nuværende ejere har givet det en ordentlig overhaling indendørs. Så vi kan blandt andet fremvise nyt køkken, nyt badeværelse, nye gulve, en helt ny planløsning, som i dag indeholder tre rigtig gode værelser, stort badeværelse, køkken, alrum og stue ud i et, og så et multirum, som i dag benyttes som billardrum eller dartrum. Kvæg den store størrelse og isoleringsgraden, jamen så egner huset sig til, at man kan benytte det hele året rundt. Har det her det vagt jeres interesse, så hører jeg meget gerne fra jer. I kan som altid kontakte os på 86 37 37 11. Jeg glæder mig meget til at høre fra jer.